Jamen, det der skal til at ske, det er, at jeg skal til at prøve nogle nye bækkener af. Gunnar, han siger, at der er kommet nogle fantastiske nogen fra Anatolien, som hvor serien hedder Diamond. Og det glæder jeg mig utroligt til at prøve. Jeg kan jo godt lide, altså store drenge skal have store bækkener. Og sådan er det jo. Så jeg tror, vi hopper op i noget 19-20 tommer. Og til at supplere min Ultimate-serie, som man kan se her i baggrunden. Og så går vi i gang med produktionsøver med Joey Moe, hvor vi starter tur den 31. marts i Amager Bio. Og så kører vi ellers hele sommeren over. Så det bliver fedt, mand. Jeg glæder mig til at prøve bækkenerne. Rock on!